valgt spørgsmål 8, som handler om afbagprincippet og Husregel. Og vi er gruppe 10 med Philip, Nikolaj, Asbjørn og Emma. Og vi har lært om emnet ved brug af noterne og videoerne. Og emnet er vigtigt at forstå for at forstå spektroskopiske observationer og spektralovergangen, hvor at der er nogle udvalgsregler, der skal overholdes. Når man ser på et atom, så ser man på de elektroner, der er, og de elektroner, der er i den yderste skal. Og det er dem, vi kalder for valenselektroner. Og så kan vi se på, hvor at de elektroner bliver sat ud fra deres konfiguration. Der kan vi fx se på carbon, som har 6 elektroner. Så kan vi sige, de kan enten sidde her eller her. Eller også vil man kunne sætte dem her. Og det er her, hvor vi ser, at de frastøder hinanden, så derfor så vil det helst gerne være i hver deres orbital. Så derfor så vil den her være mere, at vi laver den her frem for den her. Og så kan man så se på deres spin. Om de vil have samme spin eller forskellige spin, og der ser man så på Hus-regel, som siger, at der er lavest energi der, hvor at, der er flest uparrede elektronspin. Ja, så Hus-regel siger, at ved stigende spinmultiplicitet, der vil der være lavere energi, og spinmultiplicitet den er givet ved summen af spin i atomet, og det skrives også 2s plus 1. Og Hus-regel siger også, at ved stigende L-værdi vil energien være lavere, og til sidst så at J-værdi vil ved en halvfyldt elektronskal ved den laveste J-værdi give den laveste energi, og ved en overhalvfyldt skal vil den højeste J-værdi give den laveste energi. Så hvis man skriver nogle tilfældige tempomåler op, så vil man kunne se på spinmultipliciteten, som står heroppe, at det enten vil være en af de her to, der vil have den laveste energi, og så kan man se, at de har samme L-værdi, så de vil have begge to have samme energi. Hvis vi så antager, at skallen er under halvfyldt, så vil den laveste J-værdi give den laveste energi, altså derfor vil den her have den laveste energi. Det bringer os så til Aufbau-princippet, som er en sammenkogning af Paulis princip og Hus regler. Og den beskriver, hvordan man opfylder elektronerne i de forskellige skaller. Og helt generelt, der vil man først opfylde S-orbitalerne, og så P-orbitalerne, og så D-orbitalerne. Der bliver der sådan nogle lidt nye regler. Ja, der ser vi så for eksempel på overgangsmetaller. Der kan vi se, at halv- eller helt fyldte orbitaler vil være mere favorable. Så hvis vi fx ser her, så vil der altså være, fordi at 4s har en lavere energi, så vi vil først fylde op i 4s, men hvis vi kan lave en halvfyldt 3D-orbital, så vil vi altså først fylde den op frem for en 4s. Så her vil der altså være 1, hvor der vil være 2.